Har I prøvet sex? Det har I, ikke? Jamen det er fordi, har I så prøvet sex med nogen, der godt kan lide noget, I ikke kan lide? Men I kan ikke lide at sige stop, fordi nu er I i gang. Ja, jeg er ikke i tvivl om jer to, men altså... jeg er sikker på, at I har hver nat, ikke? Har man ikke lyst til det i aften? Nej, men nu gør vi det alligevel. Nå, men det der skal ske, det er, at jeg skal faktisk have sex med en pige. Og det hun siger, hun advarer mig faktisk lidt før vi starter, fordi hun siger, nu sidder de også og snakker. Nej, det er fint nok, alle kan bare høre det. Så, vil I op og lave 5, eller? Nej. Okay. Men hun advarer mig faktisk lidt, at jeg skal have sex med, hun siger, bare lige så du ved det, Kasper, bare lige sige, så kan jeg så godt være en beskidt i gris. Det har jeg aldrig hørt før. Det vil jeg gerne indrømme. Og I ligner nogen, der har hørt det før. Jeg så bare kigger på mig. En beskidt lille gris. Jeg ved ikke, hvad går jeg ind til? Jamen, skal jeg have sådan en ulvekostyme på? Eller hvad? Hvor jeg render rundt efter, og jeg siger, åh, jeg skal have noget flæsk. Eller jeg ved det ikke. Der er ikke noget, jeg siger nej til. Det er jo ikke det. Men jeg ved bare ikke, hvad jeg skal ind til, vel? Så vi starter med at have sex, og det går bare rigtig godt. For hun er sådan, nej, jeg skal til at komme. Og jeg er sådan, tillykke til os begge to, ikke? Men så skubber hun mig sådan væk, og så begynder hun bare sådan få sådan et vredt blik og ned sig selv, og så skøtter hun bare ud over det hele. Nej, okay, der sidder bare... Jeg ved ikke, hvad jeg skal til. Det sidder bare som tillykke. Jeg vil lige sige... Du bare sidder helt tør og henter rigtig drikkedunke. Nej, fordi... Lige meget hvad de her damer har fortalt jer, ikke? Og lige meget hvad, det er bare tis. Der sidder så en magisk blære ude siden og sprøjter regnbue og krystalvand ud. Det er bare tis. Og det er meget tis. Jamen, jeg vidste ikke, jeg havde så meget tis inden i jer. Altså, I tænker, hvor meget jeg overvejer at dykke på en redningsvest. Altså, det venter ud af en. Og du kan ikke stoppe det imens, jo. Jamen, det er helt fair, hvis det er for jer. Det er bare ikke lige mig. Og det var, altså... Jeg ved ikke, du kan ikke stoppe det imens det også. Du kan ikke være sådan, ej, din uartige pige. Og så prøve at holde hånden over sådan en knækket vandslange, ikke? Altså. Jeg ved ikke engang, hvordan det fungerer. Kan man stikke en finger op, der går ud og inde på jer? Jeg er ikke det. Det gør det ikke. Det gør bare og du ved ikke lagt mærke til det. Jeg er også sådan lidt tynd, og det der tis, det bliver sådan uviklet hurtigt koldt. Så du kan også stå sådan og småfryse lidt imens, og det lugter også af tis, ikke? Og det er bare ikke... Altså, men I ved også, hvordan det er, drenge. Nu er vi rejst noget, du fuldfører vi også der løb, ikke? Så vi fortsætter selvfølgelig, og det går bare rigtig godt. Hun er sådan, nej Kasper, jeg skal til at komme igen, og sådan, please lad være. Jeg kan ikke. Tredje gang, der er en knæk i sjæl, der er ikke noget tilbage. Men det kommer igen, du åbner bare mund. Jeg skal ikke løbe over mig. Det var for meget selv, hvad jeg. Men det der så med mig, det er, at så er jeg ved at være lidt tæt på, ikke? Og det der med mig, og det jeg gider at komme der på jer, det er roligt nu. Hvis man rører mine nipples, så er det bare rigtig godt. Er der andre mænd, der har det sådan? Nej, jeg har aldrig hørt mand. Der er ikke mand endnu, der har sagt, ja, der er sådan kun mærke noget her på bænken, jeg skal ikke være sådan og sådan noget. Og så spørger jeg sådan, hey, kan du ikke, fordi så er det bare rigtig godt for mig. Så de jo synes bare på mig, ej, det er fandme mærkeligt. Ja, det er det jo. Ja, men jeg tager bare det 10 opsæt, det skal du ikke.